Danmarksindsamlingen en fantastisk aften herude i studierne, TV-studierne i Værløs. Hvordan har det været indtil videre, Remy? Jamen det har været, jeg synes bare, der er bare god energi i det, og det er dejligt med en masse mennesker, der på hver deres måde støtter op. Og det er jo både folk, der ringer ind, og dem, der sidder og tager opkald, og dem, der optræder, og alle dem, der arbejder på det her projekt. Det synes jeg er meget positivt. Temaet i år er, når mor mangler. Prøv at forklare, betyder det noget særligt for dig, det her tema? Jeg synes egentlig, det er jo det mest essentielle, ikke? Fordi uden møder, så stopper verden jo ligesom med at formere sig, så lige pludselig vil det stoppe. Så hvis man skal hjælpe et sted, så på alle måder er det jo meget essentielt at starte med. Jeg tænker også på din egen historie, din egen erfaring, og rammer det dig særligt hjertet med den her indsamling og det her tema? Jamen, jeg tænker da på min mor hver dag. Altså, jeg har været ganske privilegeret i mit liv, så jeg synes egentlig, at det er vigtigt at fokusere på nogen, der virkelig har brug for hjælp. Så aften i aften, hvis du lige skal runde af og konkludere, hvad er det for en aften? En festaften? Ej, det er rigtig, rigtig, rigtig mange telefonopkald og rigtig mange kontonummer, der skal tastes ind. Og det er sådan en telefonsælgerjob, som varer i 5 timer. Og du går videre, synes vi, til næste runde. Når der fester. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.